Det billede den her også, hvor der er to. Det er det, man kalder en brystdinosaur. Epat. Tosaurus. Ej, så afslører du det. Yeah.
Og se, den har små unger op, den her. Og der kan man godt lige gå op og kigge der. Kan du se det? Den er så... Det er en stor fugl, den her. Den der. Pas på, vi siger den noget. Kan vi gå lidt videre? Den har sådan en her på tiden. Den er en skildpaddeskjold nærmest. Ja. Ej, det får man ikke. Man må kun gå der til spærringen, ikke også?
Thank you.